Atombomberne ved Hiroshima og Nagasaki i august 1945 slog 120.000 civile ihjel. Og de nye oplysninger vækker opmærksomhed, ikke mindst i Holstebro, hvor atomprofessoren kun er kendt som savmølleejerens søn. I en lille gyde i Holstebro, her går snakken om bysbarnet, som var med til at udpege Hiroshima som mål for atombomben. Hans far havde for 100 år siden en savmølle her på adressen. Han har vel gjort i bedste mening. Det er slemme kaler her som bysbarn. På Holstebro Museum kendte man ikke meget til savmølleejerens søn, men man har kigget i de lokale arkiver og fundet en del materiale. Og alt det har han jo altså sendt til familien herhjemme. Charles Christian Lauritsen blev født i Holstebro den 4. april 1892 og blev siden udlært tømrer. I 1916 emigrerede han til USA og blev professor i kernefysik og arbejdede blandt andet sammen med fysikeren Oppenheimer, som udviklede atombomben. Hidtil hemmeligholdte dokumenter afslører nu, at Charles Lauritsen var med til at udpege de japanske byer, som skulle være mål for de første atombomber i verden. Verdenshistorien den kommer lidt tæt på, og det er jo fascinerende, fordi det er jo det spændende ved den store historie. Det er, når man kan knytte det til den nære historie. Pludselig så bliver Hiroshima og Nagasaki noget helt andet, også for folk her i Holstebro. Af dokumenterne fremgår det, at Charles Lauritsen i maj 1945 sammen med 12 andre personer deltog i et møde i New Mexicos ørken. Her besluttede de, at 6 byer skulle være mål for atombomben, som de omtaler som The Gadget. Heriblandt Kyoto, som de vurderede var et intellektuelt kraftcenter, og Hiroshima, som udgjorde en militær trussel. Hvordan kan vi være sikre på, at de her oplysninger er rigtige? Ja, det kan vi, fordi det er offentliggjort af det amerikanske nationalarkiv. Og det er dem, der har deklassificeret det, gjort det tilgængeligt, og det har alle de rigtige oplysninger. Charles Lauritsens barnebarn har først lige hørt om de nye dokumenter. Det undrer ham ikke, at hans onkel sad med ved bordet, men han er overbevist om, at det var en god sagstjeneste. De var i krig, og så vi skal altså bare den vej først. Der er ikke tid til andet. Så du tror ikke, det var i nogen ond mening? Nej, absolut ikke. I gyden, hvor den gamle savmølle lå, har folk svært ved at blive enige om, hvorvidt de skal være stolte af savmøllerens søn eller ej. Jeg synes, det er flot, at han har haft evner til det. Jeg synes da ikke, det er noget, vi skal være stolte af det. Hvorfor ikke det? Nej, ikke når han er med til at skulle være dernede, der mennesker skulle gå over, synes jeg da ikke. Kun Hiroshima og Nagasaki blev bombet, og hvis de vil se de nu offentliggjorte dokumenter, så klik ind på vores hjemmeside, nyhederne TV2.dk.